Ja, det er en god idé, Kasper. Jeg tror, at tager en Black Keeper og tager en Last. Yes! Killing spree. Hey Kasper, jeg har ikke ret de der charms, der gør overraskende meget damage. Øv. Det var mig, mig. De jagter mig! Oh, the chase! Jeg tænkte, at stadig død, eller hvad? Try it. Hej. Hej. Come on. Did that seriously just happen? Måske lige før vi skal tage den anden i stedet for. Nå, for du tager dem så hurtigt alligevel. Kom, så vinder vi! Prøv lige at se, hvor meget jeg healer, Kat. Prøv lige bare sådan der. Bard carried this. Ah, men det der i teamfight i midten, hvor jeg bare lige på stunt 3, det var sådan, okay, vi vandt en teamfight.